Nej. Nej. Det er for langt at komme op. Det kan man næsten ikke. Og I kan se, at den er virkelig enorm. Balancekrævende, den her. Okay, det er jo en snyd, det der. Er det hårdt? Ja. Nej, hvis det er intentionen er at gå ind midt på. Og nu ødelægger han den bare. Hvad gør du nu? Hvad gør du nu? Nå, er der andre, der har mod på det? Jeg synes, den er trukken lidt i sådan der.